Ikke stykke håndled, strækker arm, tilbagesving, nedsving, gennemsving, nedsving, som er kassen på. Ja, flot. Opstilling, sæt den helt bag, sæt den mye nærmere og lidt nærmere. Sådan, det er husk enkelt her. Det var det. Det er gærent, det? Nej, det er flot. Så skal du have, det er vældig flot. Du træffer den lidt under. Du skal have følelsen, du slår lidt ned på den. Du skal ikke komme under den. Jeg synes sådan. Nej, du skal føle, at du træffer bolden ned på bolden. Du skal ikke tro, du skal under den. Du skal føle, at du slår ned på den. Du skal stadig bare lade køllen skal være helt afspillet. Du skal træffe den sådan, men ned på den. På nogle af de andre, der er ikke så mye vinkling, men det er klart, det trænger man ikke tænke over. Men bare du træffer ned på bolden, ikke under den. Ja, da treffer jeg i hvert fall gressmatta. Bare du træffer den, det er vældig vigtigt. Nu prøver du lige, se. Du træffer jeg oppå, du har vældig let, du har vældig gode sving, det kommer fuldt. Se lige for mig, det eneste vi gjorde, prøv håndledet. Ikke håndledet. Prøv at du ikke kan bruge håndledet. Når det kommer op her, prøv at se, der kan du bøje håndledet op her. Du må ikke bøje den vej. Og bøje det op her, kom op med det, hvis du skal noget. Du trænger det. Ja, helst ikke håndledet. Okay. Bare du træffer den, så er du langt på vej. Ja, det er vel det viktigste. Ja, netop. At den treffer ballen. Den var ikke god. Nej. Jamen, jeg skulle prøve at få en lidt højere skrue med vilje. Så skal jeg prøve at få en fat frem. Traff jeg nesten stangen der borte, gitt. Nå traff jeg nesten stangen der borte. Ja. Men, og den du slår med det, der slår man typisk 30-40 meter, ikke mere, fordi den skal komme højt op. Jeg slår med sådan det er en 9-10 af sandjern, hedder det. Så går det sådan ned i 7-6-5-4. Jeg slår med en 5, og den er mere flot, og slår jeg mere langt. Den du slår, den slår man op. Okay. Så, men det er lidt lettere, og bare du træffer en trommer, det er vældig flot. Ja. Du vil få teknikken. Og så bare lige for, når du netop træffer den så godt. Med det jern, der skal bolden ligge lidt over mod venstre fod. Med en 5-jern, 6-7. Ja, næsten sådan, ja. Det er flot slag. Du træffer den flot. Var det greit? Det er utroligt flot. Der er altid noget i golf, man kan få ind. Du slår lidt til den, det trænger væk. Ja. Og prøv lidt mindre fart, og så sørg for at træffe. Du træffer det helt perfekt. Flot.
ferdig snart. Jeg blir jo inspirert, men jeg får det ikke til selv. Øvelse. Ja, det var det da. Oi. Du har nesten ikke sving, og så bare moser av gårde ballene. Jeg bruger mere, når vi kommer ned, giver lidt mere fart. Ja, det gjør det. Mange de tager den jo op der. Ja. Så mister man kontrol. Op langsomt, og så ned fartvejen ned. Det vigtigste det er bare at træffe den. Hva? Det vigtigste er bare at træffe den med hovedet. Ja. Så skal man nok komme fart i den. Så er den ved at strikke venstre. Se på den. Ja, så træffer du bare bakken først. Det er det for fanden første gang. Det er jo vældig flot. Det er faktisk tab bare den. Super flag. Ballene forsvinner, gjør du? Så er det bakken først. Det er sånn Tiger Woods-vips her. Det er nok bra, altså.